Hej og velkommen til. Jeg hedder Maham, og i dag skal vi snakke om rygmusklerne. Før vi går i gang, vil jeg lige hurtigt præsentere mig selv. Jeg hedder Maham, jeg er selv medicinstuderende, og jeg arbejder også som en instruktor, hvor jeg underviser i anatomi. Så i dag tænkte jeg, det kunne være rigtig rart, hvis vi ligesom fik en super simpel oversigt over de muskler, vi har på ryggen. Og med det sagt, så er planen for i dag faktisk, at vi gennemgår de superficielle muskler, vi har i ryggen, det vil sige de overfladiske muskler. Jeg vil lave en separat video til de dybere rygmuskler. Okay? Og så før vi går sådan helt i gang, vil jeg sige igen, som sagt, det er en super simpel oversigt, altså jeg kommer ikke ind på detaljer eller noget, okay? Det her er bare, hvad er det for nogle muskler, vi har. Så yes. Af de superficielle, altså de overfladiske rygmuskler, er der gode nyheder til jer. Der er kun 4 af dem, så det er jo dejligt, der er ikke så mange. I forhold til de dybe, altså de profunde rygmuskler, så har vi en del. Okay, så ja. Superficielle muskler. Og for det første har vi musculus trapezius. Hør, når man siger, altså i latinsk, ikke, så har man et M plus, det står for det vi kalder musculus. Okay, så hver gang jeg siger et M plus, så skal jeg bare vide på automatik, jeg snakker om en musculus, hvilket er en muskel. Okay? Trapezius, det er fordi, at den her muskel, hvis vi lige kigger her, når man sådan dissekerer et menneske, så vil man se, det her er by the way posterior, så man ser den her person posteriort fra. Så skriver lige posterior view, så ved vi, okay, så der bagfra. Den her muskel ser man altså sådan her. Okay, den har altså den her form. Og det er nok svært at se, hvordan det ligner en trapez, men hvis man sådan ser musklen i helhed, husk vi har jo en højre og en venstre side, ikke? Kan I så se, hvordan det ligner en trapez? Lad mig lige markere det tydeligt. Kan I se der? Trapezform. Der er navnet trapezius. Yes. Så musculus trapezius betyder bare muskel, der er trapezformet. Yes. En hurtig ting, jeg gerne vil tilføje i forhold til den her muskel, det er, at når man kigger på de her muskelfibre, ikke? Så har vi nogle muskelfibre, der går den her vej, nogle muskelfibre, der går den her vej, som er lige, og så er der nogle muskelfibre, der går den her vej. Kan I se 3 forskellige retninger, ikke? Så det er, man inddeler det derfor i 3 forskellige dele af musculus trapezius. Herover muskelfibrene, de starter her, og så løber de nedad, ikke? Sådan en descenderende forløb, ikke? Nedad forløb, descenderende forløb. Så den her del kalder man pars descendens. Eller pars descendens. Pars betyder, altså jeg tænker på det som part, så del, ikke? Den del, der går nedad, descender. Så pars descendens, det er altså den her. Derefter har vi pars et eller andet, altså pars, der ligesom går, transverst, horisontalt. Kan I gætte jer frem til, hvad den hedder? Yes, den hedder pars horizontalis, fordi den har et horisontalt forløb. Og måske kan I derfor gætte jer frem til, hvad den her som hedder. Pars ascendens. Korrekt. Ascendens betyder ligesom det engelske ord ascend. Ascendere, det går op. Så det er opadgående. Okay? Så ved musculus trapezius, altså musklen, der har den her trapezform, den vil jeg gerne have, at I husker på, at den også har 3 dele, der hedder pars descendens, det går nedad, pars horizontalis og pars ascendens. Og der snakker man altså i forhold til, fiberretningen. Ja, muskler har fiber, remember? Godt. Vi går videre til en anden muskel, musculus latissimus dorsi. Den her muskel, synes jeg personligt er meget fed. Den er mega cool, synes jeg. Og det er fordi, trapezius føler bare overrated. Men, well, to each their own. Anyways. Så har vi igen, nu skriver jeg P-O-S-T for posterior, okay? Så ved I det posterior fra. Musculus latissimus dorsi, den finder I mere, inferiort. Heroppe har vi trapezius, hernede vil vi have latissimus dorsi, og den har så lidt forløb her. Okay? Musklen ser altså sådan her ud. Godt. Og hvordan hænger det så sammen med den stavn? Jo, først og fremmest ved vi, det er muskel. Latissimus kommer ordet latus, og latus betyder bred. Så det betyder egentlig bare bred. Okay? Dorsi refererer til dorsum, og altså dorsum det er ryg. Så egentlig, basically, så siger navnet bare muskel, bred ryg. Ja, så det er musklen, der er bred på ryggen.
Og som I kan se, det er en meget bred muskel. Jeg håber, det giver mening for jer. Altså, okay, kan I sådan se, hvor bred den er? Og det er på ryggen, så der er navnet, latissimus dorsi. Det der er med latissimus dorsi, det er, at man vil sådan se sådan en her form. Altså sådan en del, vi har muskelfibrene her, og så er der den her del, der sådan er, ja, kind of hvid. Den her del kalder man fascia thoracolumbalis. Okay? Og det jeg gerne vil have, I skal forstå ved fascia thoracolumbalis, er først og fremmest fascia. Og hvad betyder det? Ved I, hvad det betyder? Fascia. Fascia betyder bare en tynd bindevævshinde. Bindevæv, det er connective tissue. For jer, der snakker engelsk, så bindevævshinde. Med andre ord, altså en hinde, det er jo et lag, ikke? Så det er en tynd bindevævslag. Hvilket vil sige, at det her, altså den her fascia, det er et tyndt bindevæv. Et lag af tyndt bindevæv, der går fra thorax til lumbalis. Okay? Så thorax, den øvre del, sådan. Thorax her, og så har vi lumbalis her. Okay? Så den er sådan, ja, den er ret stor. Yes! Det var altså musculus latissimus dorsi, og fascia thoracolumbalis den kommer igen og igen i anatomien, men jeg synes lige, det kunne være rart at få styr på den, nu hvor vi alligevel snakket om den her flotte brede muskel. Med det sagt går vi videre til muskel nummer 3, musculus levator scapulae. Og kan I høre af navnet? Kan I bare prøve at gætte det frem til bare af navnet? Musculus levator scapulae. Hvad er funktion på musklen? Hvad vil den gøre? Levator minder mig om elevere, altså at løfte, og scapula, og hvilket er præcis det musklen gør. Det er altså en muskel, der løfter scapula. Og lad mig lige prøve at tegne det for jer. Igen, vi har vores fine, flotte model. Og ja, er der for mig, eller bliver ryggen mere og mere bred? Anyways, posterior, midtlinjen, okay? Så vi har altså scapula. Den her muskel, den ser altså sådan her ud. Okay? Kan I så se, forestil jer, at når man så, kontraherer den her muskel, kan I så forestille jer, hvordan den ligesom vil løfte scapula op? Så nu prøver jeg at demonstrere. Kind of like that, okay? Husk, det er en skematisk tegning. Men jeg håber i hvert fald, at det giver mening for jer, at når den løfter, så vil det, altså, den her muskel løfter scapula. Der i navnet, levator scapula. Okay? Sidst men ikke mindst har vi det, der hedder musculus rhomboideus. Og rhomboideus, jeg skal ikke strække ud. Rhomboideus betyder bare, at det er rombeformet. Og det er fordi, den her muskel her, vi skal have scapula, jeg håber I kan se scapula der, den har altså den her form. Kan I se? Ja, en rombe. Okay? Rombe, der er i navnet rhomboideus. Yes? Det der er med musculus rhomboideus, det er, at nogle lærebøger nævner en musculus rhomboideus major og minor, og nogle benævner det bare som en muskel. I skal følge det, jeres lærebøger siger, men det der er med musculus rhomboideus major og minor, det er bare, at altså, jeg deler musklen op her. Ikke? Kan I så se, den her muskel er sådan mindre, og den her muskel er meget større. Ikke? Så det her er musculus rhomboideus minor og musculus rhomboideus major. Giver det mening? Yes. En anden ting er, at musculus rhomboideus minor vil altid være superior, og major vil altid være inferior. Det er bare, hvis I sådan lige glemmer, hvordan det er. Men man kan typisk se det på præparater også. Men yes, det var rhomboideus. Så, dagens quiz. Hvad var det for en muskel, der indeholdte vores pars descendens, horizontalis og pars ascendens? Hvad var det for en muskel? I må meget gerne pausere videoen. Jeg går bare videre nu. Og svaret er 3, 2, 1. Musculus trapezius. Det var den, der havde en pars descendens, pars horizontalis og pars ascendens. Og hvad var det nu? Hvad er det? Ikke? Og jeg håber, at I husker. Jeg tegner lige trapezius. Kind of like that. Det var fibrene, rigtigt. Det er altså fibrene. Pars descendens, pars horizontalis, pars ascendens. Yes, så basically.
Vi har altså gennemgået de overfladiske rygmuskler. Vi har 4 af dem. Musculus trapezius, musculus latissimus dorsi, musculus levator scapulae og musculus rhomboideus. Med andre ord, jeg vil faktisk gerne tegne det op for jer som helhed, så vi sådan lige kan få det opsummeret helt. Okay, godt. Så vi har altså først musklen, der er trapezformet. Derefter har vi musklen, der er bred i vores ryg. Ja. Og så kunne man jo se den her, hvide bindevæv, tynd lag bindevæv, ikke? Hvad var det nu, det hed? Fascia thoracolumbalis. Rigtigt. Og det er fordi den her bindevævslag, den strækker sig fra thorax og helt ned til lumbalt. Godt. Så det var trapezlignende muskel, den brede muskel i ryggen. Derefter havde vi, jeg tegner lige scapula. Så havde vi den her muskel. Yes, den der kunne løfte, altså elevere scapula, så musculus levator scapulae. Og sidst men ikke mindst, så har vi den her. Musculus rhomboideus. Kan I se? Rhombeformet. Godt. Det var i hvert fald alle de muskler, vi har det var alle de muskler, vi har i ryggen, som er superficielle. Jeg håber, I har fået noget ud af den her video. Meget gerne like og subscribe, hvis I gerne vil høre mere fra mig. Ellers kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig, at I skrev ned i kommentarerne, om det gav mening for jer. Eller ej, det er også vigtigt for mig at vide, ikke? Det er jo derfor, jeg laver det. Og ja, ellers vil jeg gerne sige tak for, at I hørte med, og så ses vi til næste video. Hej hej!